Højre. To the right, to the right, to the left. Er du med? Højre. Okay. Vi skal den her vej. Ah, for helvede! Jeg glemte at dreje igen. Der var et sted, hvor vi drejer op til højre, når du kommer ud på sådan en sti ligesom den her. Der kommer jeg til at køre lige ud. Jeg så, der er en sti længere, så du. Nej, det gjorde jeg ikke. Thank you.
Pas på træerne. Højre. Åh, bakke. Hva? Hvad med dig? Nej. Eller igen. Jeg triller altså lige lidt. Det er mega godt gået i hvert fald. Altså? Shoo! Ah, kom så. Oh, yeah. Kom du op? No. Nej, fuck. Nå, er du klar? Super. Jeg prøvede den første tur, jeg var med på, de første ture, der prøvede jeg at tælle. Jeg gav simpelthen op hver gang. Wow. Der var det sgu meget over, at jeg var ved at tage træet.
Er du træt? Nå. Meget, men det er også lækker flow, der er i slalom jo. Det er et lækkert flow. Wow. Okay, nu kommer det der drop lige om lidt, ikke? Jeg siger, nu kommer det der drop lige om lidt, mener jeg. Er der lang tid nu? Jeg ved det ikke. Jeg tænker, jeg triller det den her gang. Jeg er lidt træt i armene. Og jeg magter ikke at stoppe et nødkald mere. Oh. Jeg mener, det kommer her. Men jeg ved det ikke. Vi har cyklet. Jamen, det er bare meget rart lige at vide, ikke? Nej, det var ikke her. Ja, der går lidt. Er du okay? Full face er vejen frem. Den tager fluerne. Åh, hvad fanden sker der? Har jeg en gren i hjulet? Har jeg en gren i hjulet? Ja. Jeg kunne bare overhovedet ikke se den. Jamen, jeg kunne mærke det. Jeg kunne godt se det, der er strækket ud yderst. Men ikke det nederste. Åh. Oh. Sådan her. Hva? Hej. Åh. Oh. Kom, der lige en løber der. Ja. Nå, den registrerede ikke. Ja, okay. Ja, okay. Hvad sker der? Jeg har fedt. Ingen styrt igen. Nej, det er rigtigt. Og cirka 2,5 km endnu. Hva? Nej. Det har vi ikke lavet nogen aftale om. Så må det koste en ny cykel, Søren. Ja. Hvis du kører ind i mig. Nå, så har du ikke råd til at køre ind i mig. Nej, jeg driller. Det er pis. Au. Oh, min tær. Hva? Jeg var lige ved at fiske dalen ned i hovedet. Jamen, jeg knaldede tæren ind i den, hvis du hørte det. Og var det det, du gjorde? Ja. Det lyder sgu ikke rart. Nej. Det lyder meget metallisk. Jamen, det ramte også min tær. Din metaltær? Nej, men det var både pedalen og tæerne. Ja, den vippede sådan her foden. Ja. På grund af det. Det gjorde jeg på vores første tur. Ja. Jeg tror faktisk, jeg brækkede en tå på det der. Nå, det er sket i mig ude på min tur. Ja. Så er jeg bare færdig. Ja, det kan jeg godt forstå. Åh, jeg kommer ikke op af den der. Det kan jeg lige så godt sige. Og jeg troede, det var den der irriterende en. Er du okay? Åh.
Skulle vi prøve at køre? Vi prøver at køre den her vej rundt. Ja. Bare stille og roligt. Jeg tror faktisk, den her den er rød. Men jeg er ikke sikker. Hvad? Åh, den er rød, den er rød. Det er jeg ret sikker på. Det er den, Søren. Men den er nemmere at komme op af. Og et træ. Ja, det er pisse irriterende, mand. Jeg skal også hjemrense kæde nu. Kom så, kom så, kom så! Vi er modige. Wow. Lidt for modige. Ja? Så får vi lige lavet milkshake der. Det var lige milkshaken, der lige skulle shakes. Åh, vi skal den her vej. Eller hvad? Jo, den tager blå den her vej, gør den ikke? Ja, for vi kørte nedenom der før. Nej, det gjorde vi. I anden runde. Det var sådan lidt. Nej. Det, jeg synes, det er svært at vurdere, hvad der var. Men jeg tror, den her er rød, sådan. Ja. Åh. Åh, vi skal dreje her. Ej, jeg huskede det. Ja. Hvad? Ja, ja. Er du okay? Ja. Pas på træerne. De har rykket sig, og bakkerne er blevet længere. Hvad? Den bider nu, synes jeg. Eller så er det bare bakken, der er blevet højere. Jeg ser på bukserne. Thank you.
Og det går stejl ned. Hold lige afstand. Sådan. Er du okay? Det var bare, hvis jeg var nødt til at bremse hårdt. Ja. At vi ikke lige ramler sammen. Ah, jeg har ikke behov for at styre tøren. Jeg har vist haft mine her på det sidste. Jamen det vil jeg også gerne. Jeg har en knækket lockout. Du har været til venstre, højre. Wow! Der var et træ. Hvad? Ja, jeg ramte et træ. Et væltet træ, der lå ind over sporet. Nej. Der var Valdemar Buk hoved. Og så var der et træ på venstre hånd. Det tog mit styr. Og mega smalt op. Ja, der ligger et kæmpe træ indover. Venstre! Løsand. Det der træ, ikke? Det andet, det var meget længere nede. Okay. Så jeg skulle helt ned sådan der. Ja. Det er der en limbo. Ja. Ja. Og det er lige om lidt, det der drop kommer. Ja. Nu er det. Nu er det. Jeg bare frygter det. Jeg tænker ikke, jeg dropper det den her gang. Nu skal vi bare prøve at huske det. Ja. Det var herover, men det har det man ikke. Det er længere hen. Eller har vi taget det, eller hvad? Nej, det har vi ikke. Hvad? Okay, nu ved jeg ikke, om det var rød. Hvad? Går det snart opad? Jo. Jo. Altså, mine ben syrer ikke endnu. Så. Jeg kan bare godt mærke, at jeg er træt i armene. En lille smule. Det kommer nu! Og det var her, jeg kørte lige ud. Det var det, jeg kørte lige ud. I tager den blå.
Vi skal til højre. Eller nok nærmere lige ud. Vi skal lige ud. Ja. Pas på smalle træer. Jeg tror, du er nødt til at afkorte det der styre lidt sådan. Hvis det kan afkortes. Det kan du se, hvis du piller håndtagene af. Hva? Skal det ikke? Jamen, du rammer jo træerne, for fanden. Pas på de der jernting, der ligger der. Vi skal den der vej. Og så er vi ved broen igen. Jeg kunne godt finde på, prøv lige at prøve at gå ud på den bare. Det var så vildt, ne? Ja, skal jeg gøre det? Jeg kan godt lide, det er mig, der er muligt. Ellers så tager jeg måske bare chancen for lige at få hjemmen af. Nej, jeg er lige nødt til at prøve det. Se. Jeg skal ikke ud og cykle på den. Det tror jeg sgu ikke, den er stip. Nej, fordi man ved ikke, hvordan de der jerntråde der, de er. Nej. Men ellers så kan man nemt gå forbi grene der. Ja. Er den her ikke... Ej, jeg skal ikke ud på den. Jeg kan ikke alligevel... Jeg kan ikke engang gå over en hængebro. Altså, ja. Jeg har faktisk sådan de der... Der kommer nogen forfra, så. Up.